Step 3 i vores anlæggelse af pløverdræn. Vi skal gøre vores boks klar. Boksen og en slange. Slangen skal sættes fast her. Den kan kun sidde der. Så skal vi klippe. Vi skal lige meget hvilket dræn vi har lagt, klippe spidsen af. I vores dræn, der ligger der en connector. Den skal vi bruge nu. Den skal sættes på her. Så er drænet klar til at blive givet til lægen, så lægen kan sætte drænet på studsen der. Der skal ikke vand i. Ej heller, når der skal suges. Drænet er fuldstændig klar til at kan bruges, som det er. Hvis man gerne vil se, at der kommer luft ud, at det virker og at det suger, så kan man putte luft eller vand i vores vandlås. Der tager man en sprøjte, og så tager man 45 ml vand og putter i vandlåsen her. Så kommer der vand i der, og så vil det boble der, når der kommer luft ud. Det er findiagnostik, det er ikke nødvendigt, heller ikke hvis der er sug på drænet. Skal der sug på drænet, så må pilen her max stå på 20. Det er en sikkerhed, så du kan sætte sug på drænet på det stærkeste sug. Det er fuldstændig lige meget, for vi har en sikkerhed, den kan aldrig suge mere end 20. Ydermere, det her dræn, det kan patienten få med, hvis det skal til Rigshospitalet eller whatever, skal ud og køre, for drænet kan ligge ned. Der er en lukkeventil, så der er ikke noget risiko for tilbageløb. Det kan ligge ned, det kan stå, det kan alting. En sidste ting med det her dræn, det er, i akutafdelingen skal der ikke lægges de elektroniske dræn, de bruger op på kirurgisk afdeling. Der skal kun lægges de her. Det er efter aftale med Rosa, deres bagvagt.